What's up, guys? Terry's here. Hey guys, Terex here. Just started up a used charge of Light Brigade, Milling, Wolf, Gareth, Necro Guys. And I added Lumina to my hand. So now you're filled in. Now watch me. Og det er en lille procent, det er. Så den pris, de har, det er værd. Altså, de ser jo meget lige, end de danske gør. Også fuld boost af pakker, altså uåbnet. Men dernede er det jo meget mere, konkurrencemennesker, skal jeg også sige. Der er folk dårlige tabere. Og så er det ikke sådan, at de lige hjælper Vi har kun hørt godt om her. Alle dem, der kommer her, det siger, det er rigtig hyggeligt her. Han var her for et andet år siden, så der var han jo bare der var han rimelig lille i forhold til. Altså, det er bedre at starte med at spille hernede, og så måske top til kolde, man tror. Endface. Skulle jeg skrive sådan noget? Ja, det må jeg gerne. Jeg har sådan en her. Is it okay if I go up on the table now and shit on the table? Is that okay with you? Hey, har du noget fyr? Nej. Ej, men tykker du bare på næste gang. Var det ikke nogen ting, jeg så på lige nu? Ja, så siger vi også bare næste gang. Så husk at have det her. Flip right off. Ja, Flip. Jeg har det gerne. I do not approve. Ah, shit. Ah, damn it. What the hell is this? It's broke. It's the Royal Decree. Where's the Royal Decree? This one. One of these, because they're all useless. Crap. Damn. It's too strong. It's crazy. Yeah. It's for my pop music. It's for my. I'm gonna go for discarding a Necro Gardener. Taking up Garrus. Then yeah, taking 21. Right. Yeah. Triple Necro Guard. I think I got my three names right now. Four names. Skill ring. I don't know how, but Fuck nej. Du satte den svære der, ikke? Ja.
Eller den special sommer, der ikke? Den er jo. Det tror jeg nok. Guillaume og... Shenanigans. Shenanigans. Man kan godt mærke, at du kunne arbejde i en børnehave. Man kan godt mærke, at du kunne arbejde i en børnehave. Kig alle sammen. Da vi snart snakkede til Oscar. Lumen effekt. Der kunne man høre på, at du har på noget børn. Ja! Flake spreader. To take out Lila. De forkuglede mig også, så... Kan du sige det slags? Jeg sidder og skriver om, at jeg laver nogle yes! Jeg har ikke lyst, jeg har lært, jeg har lavet sådan nogle kort, så der ikke er god. Og så jeg kan sådan nogle kort. Wow! It's amazing! Jeg har på toppen af dækket, du kan sætte den her, så er den stadig. This is Hex, extra deck, but as you can see, there are some cards in here which don't belong here. Like, you guys do this, and then they're gone. No, no, it's... No, it's all right. Photon Petal Appearance. Sure. Effect. Effect. Yeah, fedt, du skulle have lavet magisk træk med en kvindelig kollega, sådan, nu skal I se det her! Normal summon. Nu skal I jo lave det. Am I dead now? Nu skal I se, hvad der er. You're at 49, so I guess this is over 9000. Over 9000. Ja. Nej. Det er så muligt. Hvor klar, hvor skulle du lave, så forklare, hvor du kommer. Ja. 21. De kommer lige hjem på deres veldag. Problem solved. I want to use heavy stone from hand only on your field, and then I want to change my two gold points. Yes. And then I also want to exceed in your turn. Yeah, obviously. I guess that's yeah, the best. Yeah, definitely. There we go. Then two of us. Let's go have it. Plus ja, kan du gøre alle mere rimelig? 200 plus mobs. Kan du være lidt mere rimelig? 160 plus mobs. Alright. Du er lige ved at være der. Den kostede 150. 156. Ja, men han er plus mobs. 100 plus mobs plus blowjob. Med begge hænder. 150. Og to. Så er jeg sådan, så sikker med en Max C. Men så kunne du lige så godt købe min Max C for de 150. So I will put one card on my top deck. Jo, jeg havde 5 og så tog jeg 1, ikke? I agree. I can use all these cards. So can I. I can actually activate all these cards and all that stuff. Unless you ruin my life, which you always do. Who does? Yeah, exactly. Not that hard. It's the reason you were born. Solar recharge. Sure. Store 2 minutes away. Yeah, play 2 minutes. I think this is stacked somehow. I think we're going back to the charge. No. I approve. What the fuck? Can you see this face? This is the face of a heavy structure. Somehow, I think this is stacked. Har vi lige betalt over det? Er det ikke lukkende? Ja. You should have seen my draws. Og så havde jeg lige den her ned, og så havde jeg set smerten. To wolf, I guess. Can you see it? Jeg siger så lidt så. It's pretty obvious. Så vil jeg gøre lige skridt den der og den der. Det er sådan, det er to wolf, jeg tager. Yes. Så det lige der effekt. Go. Og
nu er jeg selv ikke kommer til at sige, at Elgin siger, at det er værste, at vi kommer op med. Jeg starter. Skal vi have shot, eller først? Nej. Hvad skal du? Shot, eller det? Det er bare tager din samme hånd igen. Så går vi over og snakker. Okay, så spænder vi slet det. Det er slet ikke over. Det er landet. Godt, jeg snu. Okay. Fucking blinking about it. Ja, jeg tænker, at du skal spænde. Blink him up, this match. Brilliant. Det er så ikke sådan. Battle phase. Yeah, okay. Tank. Ikke særlig mange, der kan. Ja, det er tænkt med de andre tyks. Hvor er okay, I'm not attacking with the other two. Nej, jeg skal have lidt sådan. Jeg løser 100. Så tager man 2 år, så ved jeg allerede. Hvad hedder vi nu? Mid phase 2. Jeg har ikke noget med dig, der er en light night. Light warrior. Light. Warriors, ah, this is. Actually, how many cards do I have in here? Yeah, I'm very successful. Yeah. Black Mage, the. It's not me. It's an elite. Black Mage. I'll give you back 4 minutes instead of. Give this off. Oh, so then. Mini, mini, money, mo. Oh, White Mage, what do I mean? Red Mage. Red Mage? Yeah. Only really these two? Yeah, I think Red or Red Mage. In Red Mage, well, hot day. To the mains. Mm-hmm. Then it's your turn. So I have to I forgot to mill. Mill that one then. Yeah. And how many? 2 or 3. Yeah. There's a lot of blue mage there. That's some sweet Watch really. Watch upon Dark Hole. Ah. Alright, drawing. Guess that's wow. Alright too. The eneste mage jeg kender, det kunne blive... Fully Spurial. Det er White Mage og Black Mage. Den eneste, de to hovede jeg kender. Sucks, Brian. Like, where are you? He's gone. Forever. He's pretty broken legend. No! It's broken everything. It's just broken. For me! For me! Yep. For me! Yes. It's another level. I can do that. Meep, meep. Nah, I'm just searching for my stuff. What I got? You fix it. Yes. No, you talking about it. Act valid. You didn't. I have to ask, right? Just two. It's like owning people again. And yes, I want this. Yeah, but it's good for you. I love this. Sure. I'm going to enjoy it by 10 pesos. That is true. You need to get me a bit. Yeah, yes, I can. I'm just gonna do this. I'm gonna do this shit. Because I haven't known something yet, right? Oh boy. Sec 2. Are you fucking kidding me? I actually got this player. It's amazing. Can you see my? Holy fucking shit. It's Can you see my? Okay, perfect. That's a fair. That's quite fair enough. Have you seen my face? Take 15. Then you see what's there. No, we have more awesome cards to ruin. Right, you motherfucker. Next turn. Go. I approve of this play. Take. Yep. 6,000. Yep. Suicide. Nope.
Jeg synes, jeg ikke det. Er det 6? Ja, jeg var 20. Jeg har screen mages. Hva? Jeg har screen mages. Jeg tror, at Iber hører den nærmest af. Åh, wow! Tak. Boks Iber. Ja, tak. Okay, hvis jeg vidste, at jeg var sidst, så det var en hyggelig. Jo. Det er også meningen, ikke? Ja, det er sådan, at jeg vil have det. Jeg vil have det. Jeg skal... Også hvis jeg bare ikke griber ind i den, så tror du. Ja, du gør også. Det gør det. Den tid, jeg har fået Dennis til at spille Call of Duty. What? Jeg skal bare købe noget sådan noget. Tak. Ja, man bliver bare brugt for at tage event, så du kan spille Black Ops. Den spiller som det er noget fra... fra Dinket. Sorry. Ja. Men det er købt til Black Ops. Du er snart tøft. Main Phase 2, effekt. Chain. Oh, okay. Man. But I want to go first. Yeah. But you can't. You suck the best in the world. So it's all depending on what you draw now. I'm the best in the world. Well, no matter what, I'm going to get scrap packs. I'm definitely the best in the world. Scrap based effects. That's quite sad. Yeah. Oh. Back to tough digging. These guys. Damn it, game. What the? I'm gonna move. That's one. Well, I'm damned. You? No, I am. No, I spilled it 10 minutes. Kidding, man. Perfect. Shit. Still gonna do all this. Nah, anyway. You said I'm game. Thank you. And then you can pull it off and we'll have it. That's fine. Well, that's how much rap bands are named this. Hvis du var kommet her, så lad sjovere nu. Nå, tag ring med i det samme. Det er for puttet. Er det sådan noget omgang? Ej, der er kommet til at spille. I'm 55. I covered your. Man, you are a bad elite killing me. That's right. Hvor langt er Fandang 6? Hvor langt? Reborn Scrap Dragon. Ja, ja. Det står, altså en lang historie sammen. Bye. Scrap Dragon tilbage. Hvis du kun går efter main story. Accelerator. Effects. Fik også op til mine. Jo, altså det var også. Accelerator. To hand. Ja, Accelerator effects, hvis du kan også noget til mine. Også noget til mine. Det kommer helt an på. Seriøst. Altså, du ved, for eksempel, Så
kommer til hver gang. Åh, ja, okay. Så er det der sidste på, at tage en færdig spil. Det er der ikke nogen point i. Det er der, så er man til at accepte, right? Jeg tror, det er et lille spil. Jeg har godt kendt for sidste bossen. Først, fordi jeg har godt set storyline færdig. Jeg tror, at jeg er færdig med sammen. Hvis det var mig. Jeg føler, at det er det, der holder mig i gang. Fordi jeg ved, at jeg ikke tester sidste bossen, så jeg kan ikke bare lade spille det. I guess that's good, because you blow up. Watch us. I go first. That game. Hvor sidder du bare ved det der har blivet ind i mit øre? I like it. Hey, pass at hele fanbase 13. Because, så er det hurtigt, kan vi spille. Timeline, hvor går over på en måde. This is bad. Hvad snakker du om? Ja, sådan en sådan mentalt tidspil. Sådan. Det er ikke noget, det er. Mads, dårligt. Much reborn and... Så du
500. Skal den sidste humus, skal jeg? 1000. Jeg spørger nok. Lige skulle jeg hurry up. Okay, dog. Skal den sidste, skal jeg? Nej. Skal den sidste, skal jeg? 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 Summon. Jeg lader musik. Go ninja, go ninja, go. Go, catch, go. Inspector Gadget. Lumen effect. Den her video, den bliver smidt af YouTube, fordi han har lige copyrightet. Jeg skulle se før, at jeg smidte af Coca-Cola-logo midt i det hele. Nå, det var nummer 2 på den. Det skal jeg ikke. Jeg vil ikke stoppe views. Det var det godt, fordi lige pludselig så får en anden anmelder og en af de der tak. De her ting, der kan fanden ting. Ja, at gælde. Fanden får en ny musikfængel, der hedder. Jo, men glemmer.